Det viser sig, at min restocker motherbugger, han er faktisk ikke stucker in the washing machine restocker room alligevel. Det viser sig, at min restocker, han er ikke bugged. Det var bare min hjerne, der var det. Min hjerne er ikke engang bugged. Jeg vil faktisk sige, at den er kogt, den er fugt, den er det hele. Fordi jeg skrev rigtig mange kommentarer. Og af hvad jeg kan forstå på jeres kommentarer, så har jeg misforstået, hvordan jeg skal restock min var. Eller det er fordi, jeg gider jo ikke rende rundt og være sådan en lille kogekone, der sætter varer på hylderne. Prøv at se, der begynder at være tom der. Åh, nej, vi skal sætte nye varer på hylderne. Skøn dig, daddy. Det gider jeg ikke gøre. Jeg er CEO in the supermarket i Irma firma. Så jeg skal have folk til at gøre det. Så det, I har skrevet til mig, det er, at jeg kan gøre sådan her. Jeg kan carry. Nej, jeg fatter det ikke. Jo. Hvordan? Ej, jeg ved det faktisk stadigvæk ikke nu. Throw. Open. Ja. Så jeg kan place her. Og så kan jeg close, throw. Okay. Er det sådan her, eller hvad? Nå ja. Hvordan, nu kommer der sgu da også det der skilt der. Nu kommer der også et skilt af med, hvor mange produkter jeg har af dem. Nå. Så det var det. Jeg har faktisk, jeg har ret godt styr på det. Så nu kommer der også et skilt der, hvor der står, hvor mange har jeg, og det ene og det andet. Så nu fungerer det, nu er der gule mærker her, hvilket er det sygeste content. Vil det så sige, at jeg gør sådan? Ja. Ej, og så kan der, og spillet placerer dem automatisk. Der kan stå tre af dem her, så de ikke fylder så meget heller. Det er faktisk low-key lidt content, det her. Okay, det er fedt det her. Tak for hjælpen, gutter. Tak for hjælpen, gutter. Så skal jeg tænder lige lyset, og så siger jeg lige til hende der, at vi tillader altså ikke prostitueret hende. Så hun må lige finde et andet sted. Okay, og drive sin forretning. Okay, gå tilbage, din fliselise. Nå. Så det er pretty cool. Og nu tror jeg så, at vi prøver at ansætte ham igen. We need to hire the guy. Så vi siger management, hiring. Nu prøver vi igen. En restocker kind of guy. Hvor er du? Han gør det! Guys, he's doing it! Bær den tunge kasse. De dumme møgsvin. Bær den for mig. Jeg gider ikke, du skal gøre det. Hvor er det så meget dig, der skal gøre det. Jeez. Han er hurtigere til det, end jeg er. Hvad sker der for det? Hvorfor er han så hurtig til det? Okay, kølig type. Så er hvor hurtigt. Det var sådan. Det var faktisk ret sygt. Not gonna lie. Pretty sweet. Så har vi også det her sukkerstads. Der var der altså også nogle kommentarer, der skrev, Johnny, det er ikke morgenmadsprodukt sukkerstads. Det er sådan noget flormelissukker, pudersukker, hvis det er helt rigtigt. Så der har jeg åbenbart også misforstået et eller andet. Men whatever. Det er ikke fordi jeg blev ked af det, bare så har jeg misforstået den madnavn. Altså det er faktisk sejere at misforstå det, end det er at have fuldstændig styr på det. Hvad er du, en kogekone? Okay, helt sikkert. Altså hvad så jeg lige tager fejl af, hvad tingene hedder. Okay, så kan jeg så se, vi har 24 af det der sukker, vi har 16 pasta og det ene og det andet. Det er da bare fuldstændig styr på det her. Hvor er det sindssygt. Ej, hvor er det fedt. Og hvad så, hvordan ser hylderne ud? Han har lige brug for at løbe lidt hurtigere. Han har brug for at løbe lidt hurtigere. Men det gør han forhåbentlig på et eller andet tidspunkt. Cool. Så nu er vores opgave bare at fylde op på lageret. Sådan en masse, bare virkelig bare at købe ind for sindssygt. Så lad os begynde at købe mange sådan ting af alting, tænker jeg. Vi skal bare have noget på lager. Vi skal have noget på vores lager. Nu kan jeg så ikke bestille, fordi det er mørkt, men vi skal faktisk have sat en rack mere op. Det tror jeg faktisk så er det første, vi gør. Vi skal have noget mere plads, de her racks. Rack City, Jeg har hørt det med Tiger. Han har spillet så meget Supermarket Simulator, Tiger. Og skud ud til ham, altså. Det er for sindssygt, han har spillet meget Supermarket Simulator. Okay, så den sidste kunde forlader Bixen. Pretty cool. Hun kunne ikke find floor. Nej, okay. Kogekone, jeg skal nok lige finde det til dig. Så der er også en, der skrev til mig. Det var faktisk en long time dude. Sådan, hvad hedder det?
en long time subscriber, en rigtig kender af kanalen, Fleshria, han skrev til mig, han har skrevet mange gode råd. Han skrev faktisk til mig, at når prisen den bliver ændret på produkterne, altså hvis når jeg for eksempel i morgen starter en ny dag, og så står der, åh, kaffe er faldet i pris, så skal jeg ikke ændre ved min pris, jeg skal bare lade den blive. Fordi det betyder bare, at det er et slags tilbud, eller sådan noget. Jeg forstår faktisk ikke helt. Men han mente ikke, man skulle pille ved prisen, når priserne gik op og ned. For eksempel, når at, værdien gik op, så skulle man ikke hæve prisen, når den gik ned, skulle man ikke. Jeg ved ikke rigtigt, hvad tænker I? Jeg synes, det virker lidt sindssygt, altså jeg vil bare gerne tjene nogle penge. Han sagde også, at noget af det bedste, man kunne gøre, det var bare generelt at have det hele røvbilligt. Fordi at det gjorde, at folk, de købte mere. De lagde flere produkter i indkøbskurven, hvis alt bare var billigere. Så er det godt, at man ikke tjente så meget per produkt, men man tjente alligevel meget, fordi at man købte mange eller fordi de købte mange produkter. Products not found 27, hvilket er fuldstændig sindssygt. Det gør nok rigtig mange produkter, som jeg har fundet. Men nu virker min restocker. Det er jo kæmpe. Det er kæmpe. Så lad os lige få bestilt nogle flere produkter, så restocker kind of guy, han kan komme i gang. Men jeg kan også se her, at vi får brug for vi får sådan alvorligt brug for hvordan fanden? Jeg kan ikke place noget ovenpå, eller hvad? Der kan ikke noget, jo, der kan sgu da godt stå noget på øverste hylde, eller hvad? Jeg synes ikke, jeg kan få lov til at sætte noget derop. Det skulle jeg da ikke se, jeg kan. Nej. Okay. Nå. Men vi skal godt nok lige have styr på det lager her. Og det kræver simpelthen, at vi, tror jeg, at vi får nogle flere racks. Jeg kan simpelthen ikke få lov til at sætte tingene derop. Det giver ingen mening for mig. For jeg kan se, der er et label derop, så jeg har på et eller andet tidspunkt kunne. What? Hvordan fanden får jeg det helt op? Den kan ikke få det helt op. Okay, that sucks. Nå, men lad os bare lige få placeret det, nu vi engang har. Products must be the same. Okay, that's kinda lame. Products must be the same, that's kinda lame. Mixtape ud snart. Not gonna lie. Ja, jeg tænker også, det vi skal have gjort, det er, at vi bare skal købe flere ting. Når vi nu engang køber, så skal vi købe flere ting, så vi ikke løber tør konstant. Det tænker jeg er en rigtig god idé. Alright, bum bum. Så vi lige skal købe mange kasser. Forstår jeg, mener? Bum. Bum. Men han er rimelig travlt, ham der restockeren. Han løber ud efter den ene og den anden kasse constantly. Boom. Okay, cool. Så man kan ikke sætte noget på øverste hylde, fordi labelet hænger altid over. Så det hænger der, det hænger der, det hænger der. Hvad fanden, kan jeg også godt sætte noget på gulvet? For jeg har fået et label der. Nå, så man kan ikke lægge noget på toppen, men man kan lægge noget under. Er det korrekt forstået? Sygt nok, så man kan lægge noget under. Vi mangler brød. Lad os lige prøve at teste med brød. Mangler vi ellers, vi lige købe noget kaffe. Lad os købe meget den her gang. Så vi køber i hvert fald, skal vi købe 4 kaffe bare, for så har vi ligesom købt lidt ind. Og lad os købe 4 brød. Vi skal købe ordentligt den her. Hold da op, det har faktisk ikke engang penge til. Så køber vi 3 af hver. Bum. Bare lige så vi kan få det gjort. Må jeg så godt placere dem her under? Nej. Umiddelbart ikke. Jo, det må jeg. Det er jo genialt. Okay, så har vi lige pludselig lidt mere plads at gøre godt med her. Vil du være sød at lukke igen? Ja tak. Bum. Fedt, mand. Men hvad så med de store kasser her? Kan de også godt stå der? Men kan der godt stå 3? Fordi de fylder jo noget mere. Jeg er lidt spændt på, om der kan være 3, fordi de her kasser, de er jo kæmpe. Nej, det kan der så ikke. Det kan der så ikke. De fylder også bare, jeg ved ikke, hvor meget det er. Så det tænker jeg egentlig, det kan jeg selv lige gøre her. For så kan jeg få smidt den her papkasse ud. Bum. Ja, så på et eller andet tidspunkt, der har vi sgu nok brug for en restocker mere. Fordi er du sindssyg? Han har da også travlt nu. Altså, jeg er travlt med bare at fylde tingene op. Og han er endnu mere travlt med rent faktisk. Hvorfor har vi egentlig ikke nogen kunder? Det er fordi, at butikken den ikke er åben. Got it. Men prøv lige at se. Han gør det sgu da meget godt. Han får det da til at se nydeligt ud. Lad os lige bestille noget mel og noget spaghetti, og så er vi bare klar til at have en fantastisk dag, bortset fra at, og det koster ingenting mel, det skal vi bare have en masse af, bum. Og så noget spaghetti, vores spaghetti. Jeg har så ingen penge nu, fordi jeg har jo ligesom glemt at åbne butikken, så jeg rent faktisk kunne tjene nogle penge. Hvor fanden er det spaghetti er? Er det bare mig, der er helt bollet? Det er lige der, bum.
Nå, er der snart nogle kunder der? Fedt. Vi har jo stadigvæk en hel køleboks, sådan en afdeling, som vi har... Altså, vi har virkelig strugglet for at få restockeren. Hun skred simpelthen igen med det samme, fordi vi ikke havde ost. Var det det, hun sagde? Ja, okay. Okay, der er nogen, der bare er hård på brystet, og jeg kan lide det. Ej, det er virkelig skidt, jeg ikke fik åbnet butikken. Vi har ikke haft noget som helst cashflow, fordi jeg ikke har haft butikken åbnet. Vi skal dog passe lidt på, vi betaler jo dobbelt lønninger nu. Vi betaler lønninger både til restocker og til kassemedarbejder. Så vi ligesom kan få overskud i den her business, baby business is booming. Fordi vi skal have overskud til at expand og få det hele til at flyde og være lækkert. Jeg har ikke tid til at være sådan en gulvrotte, der render rundt og restocker. Det er ikke mig. Men det betyder altså også, at vores lønningsudgifter nu er blevet fordoblet. Og det betyder også, jamen money's kind of tight lige nu. Money's kind of tight, fordi vi er ved at fylde vores lager op. Og vi har garanteret også nogle regninger på vej snart. Okay, lad os lige prøve at se, om vi kan betale. Åh, der er lige en regning på 65. Lad os lige prøve at få betalt dem af. Jeg har 64, jeg skal have 65. Kom nu, bip, de var ind. Tak skal du have, bum. Okay, alle regninger er betalt. Okay, godt. I morgen, der skal vi åbne butikken. Bum, sådan her. Og du... Du kender det ikke, men jeg kender det. Det gælder om, at lige snart, boom, vi skal bare have åbnet butikken. Vi skal have noget cashflow. At det skal bare køre. Og så skal vi have en rack mere nogle gange. Men prøv at se, det er eddermame også dyrt at fylde et lag op. Det er psykodyrt at fylde et lag op. Skal vi tage et lån? Det var faktisk også en af de ting, der blev skrevet. Jeg skulle ikke være bange for at tage lån. Hvad siger vi? Hey, Mr. Bankman. Hvad gør vi her? Boom! Hov, jeg troede, det var pengene, man ændrede på. Nå, det er, hvor lang tid man har til at betale dem over. Eller betale dem tilbage. Wow, renten er på 0,02%. Ikke engang 1%. Hvad? Ikke engang 0,1%. What? Hvorfor er renten så vanvittig? Der er jo nærmest ikke nogen rente. Har I set det? What? Jeg har kraftet med at have 2.000 i lån, det mener jeg. Og så er det bare rack city bitch, rack city bitch. Det skal jeg bare have. Furniture, jeg tror faktisk, vi køber to mere. Rack City Bits, Rack City Bits. Gør bare. Okay, så har vi taget et lån. Hold nu ferie. Let's go. Let's go! Okay, Rack City Bits, Rack City Bits. 10, 20, sådan noget. Okay, let's go! Boom! Nu kører det bare. Nu kører det faktisk. Nu har vi rigtig meget fart på. Ja da. Ja da. Så har vi det her. Er det et sted? Har jeg placeret det sted før? Nå, lad os bare lige close og place. Tak skal du have. Jo. Jeg kan egentlig lige tage den her kasse og bare lige selv smide den op. Bum. Så er vi ligesom fri for det. Okay, så har jeg tre her. Det er så, nu begynder det virkelig at være afgørende, hvilken form kasserne har. For eksempel de her spaghetti-kasser. De, altså, når ikke de er så store kasserne, så kan der være mange flere af dem på de her racks. Og det har altså noget at sige. Hvor meget plads de sådan optager. Nej, det kan fandme heller ikke være der. Nå, nu kan den så være der, fordi han lige tog den der. Sådan. Ej, ja, det ser godt ud. Vi mangler virkelig meget spaghetti her. Nå, men det er selvfølgelig det, han har gang i. Det er for dyrt for mig, siger hun. Nå, det er fordi, det er faldet. Prøv at sige, der skal man jo ret prisen til, tænker jeg jo. Alright. Og så var der en, der sagde, at hun ikke kunne finde et eller andet. Jeg nåede ikke lige se, hvad det var, hun ikke kunne finde. Men vi er fandme godt med her. Prøv lige at se, hvordan han bare trimmede hylderne. Det ser pisse godt ud. Hvad med den her sektion her? Salt er der. Vi mangler måske lige... vi mangler peanut butter og pasta. Sådan virkelig, virkelig meget. Nå, hvad er det, jeg har placeret herovre? Det er sgu da der, det der olie. Nå, det er måske bare der, jeg har placeret nogle rester, eller hvad? Fordi der er også ris her. Men det er der jo også herover. Så hvad er det lige, jeg har haft gang i her? Det kan jeg slet ikke huske. Er det måske nogle hylder, jeg er ved at tømme? Det kan jeg slet ikke huske. Hvorfor har jeg pasta og ris to steder? Nå, jeg har i hvert fald mine bageprodukter her. Og så tror jeg måske, at den her hylde bare lige skal tømmes for produkter. Fordi vi har jo risene herover, og vi har pastaen herover. Yes. Så spørgsmålet er, om vi snart skal i gang med projekt køleboks.
Det kunne godt være, vi skulle. Vi er glade til friske kunder. Hvad var det, jeg skulle købe? Jeg skal i hvert fald have noget af det her mel eller farin, hvad fanden det hedder. Det er faktisk det eneste, ellers er vi ret godt med sådan med alting. Peanut butter, sorry. Peanut butter er her. Jamen, vi er super godt med. Vi er faktisk super godt med. Jamen, dope. Lad os bare lige købe et par peanut butter, bare lige så vi har det. Og så det der farinpester, hvad var det hed? Er det den der? Lad os bare lige bestille det og lige smække det på lager, så er vi i hvert fald sikre på, at... bestilte jeg ikke 4 ting? Jeg bestilte sgu da farin og peanut butter, gjorde ikke det? Hvor var peanut butteren? Det fik jeg måske aldrig smidt i kåen. Nå, det gør jeg nu. Boom. Peanut butter! Okay. Så nu er jeg... Altså, jeg har faktisk lige... Der er en ting, der er gået op for mig. Som jeg ikke ved, om det er det fedeste i hele verden. Men det er lige gået op for mig. Jeg sagde jo, jeg var for fin en businessman til at stå ved kassen. Jeg var for fin en businessman til at stå og fylde varer op. Men nu har jeg jo sådan set degraderet mig selv til lagermedarbejder. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg er sådan set blevet lagermedarbejder nu. Det ved jeg sgu ikke, om det er et step up af karrierestilen. Det tror jeg altså umiddelbart ikke, det er. Jeg tror faktisk, det er et step down. Hvis jeg skal være helt ærlig. Alright. Tog vi ikke lån på 2.000? Nu har vi over 2.000, efter at have købt alt muligt. Det er ret vildt. Der var også en, der skrev, jeg tror faktisk også, det var Flashrad, der skrev til mig, at det han gør, det er, at han har max 2 produkter per hylde. Hvilket også er sygt nok. Det gør så, at man ikke kan have så mange licenser. Og checkouts are full. Men hvis du kun har 2 produkter, for eksempel kun spaghetti og pasta, det vil sige, at der er spaghetti hele vejen ned her, og pasta hele vejen ned her, så skal man ikke fylde op så tit, som hvis man har færre pladser, fordi så skal man hele tiden fylde op. Og det kan der selvfølgelig også godt være noget om. Men det gør så også, at du ikke kan have så mange ting i din butik. Jeg stiller bare lidt løst og blandet her. Vi kan lige så godt blive ved med at have ting på lager. På lager. Alright. Jeg kan sådan set, jeg kan faktisk betale det lån, der er tilbage nu. Jeg vidste ikke lige, at tjene så mange penge i det. Jeg har taget et lån på 2.000, nu har jeg 2.100. Spørgsmålet er, om vi nu skal til at eksperimentere med vores kølebokse. Vores køleskab. Couldn't find milk. Hvad er det faktisk sjovt, du nævner det, for jeg stod lige og overvejede det. Om vi skulle til at have gang i noget mælk her. Og det tror jeg faktisk, vi skal. Jeg tror, vi skal have gang i noget mælk nu. Soda kunne du ikke finde. Hvad er det faktisk sjovt, du siger det? Fordi, Jody til Jesus. Han står og overvejer det. Med de der drikkeprodukter der. Jeg står og overvejer det. Vi skal bare lige have startet. Ej, det er så fedt. Han bliver bare ved med at gokke produkter ud over det hele. You gotta love it. Prøv lige at se ham. Han er professional. Klapper mig lige røven her. Hov, jeg skal lige have taget de her labels af, fordi det her skal han ikke fylde op længere. Han skal ikke fylde op her længere. Fordi at den her reol, den skal faktisk lige væk. På et tidspunkt. Prøv lige at se, hvor professional han er. Han er også bare stærk. Rigtig mandfolk. Bum. Går lige lidt brød ud der. Jamen, hvor lækkert. Okay, 34 products not found. Det er altså fordi vi har købt alle de der licenser der. Altså det er sygt så mange. Og den her gang skal jeg lige huske. Bum, åben. Det er for sindssygt. Jeg skal virkelig have købt flere ting. Og jeg skal seriøst have købt sådan flere kasser, skal jeg ikke det? Lageret skal bare være propfyldt, mand. I stedet for det her lort. Bum. Det tror jeg altså, men det koster også bare kassen at gøre. Altså det kunne godt være, at vi bare skulle købe 2 produkter ad gangen. Sådan at man, fordi man kan højst bestille 5 ting ad gangen. Når man bestiller noget, nogle ting. Men så kunne det være, at vi bare sådan skulle... 2 sekunder. Jeg prøver lige at koncentrere mig her, men jeg er lidt fat svag. Så kunne det være, man bare skulle bestille 5 olier og 5 poser brød for eksempel. Sådan at man bare har... sygt mange af hver produkt, i stedet for det her, jeg gør. For når jeg bare sådan køber få ting af en, jamen så kan jeg også bare fylde op i en evighed, fordi at, ja, lige når jeg gør det, lige når jeg lægger dem her på hylden, så tager han dem jo, hvis ikke jeg køber nok af dem. Der skal også være lidt til overs. Okay.
Men jeg tænker faktisk nu, når vi har de her penge, vi gider ikke betale dem tilbage, fordi at, altså, der er nærmest ingen rente på lortet. Så hvad hvis vi går ind i management, growth, storage, sektion 3, boom! Du kender det ikke, $1,200, boom. Nej, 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 se nu der. Nu behøver han ikke gå ud af butikken. Nu kan han kraften bare gå ind bagved her. Ej, nej, nej, det er rigtig lækkert der. Det er rigtig lækkert der. Det skal vi lige bede om. Boom. Det er faktisk rigtig gokkeladet lækkert det her. Så vi gør sådan der. Prøv at se, nu kan han gå igennem butikken her. Hvilket er kæmpe. Det er kæmpe dealer i ansigt. Ej, det bliver så godt der. Så skal vi lige have den her fjernet. Yeah. Det gælder jo sådan set også for mig. Hvad fanden? Hvorfor går du ikke bare igennem butikken, i stedet for det der at gå rundt om? Ja, det kan godt være, vi lige skal flytte dem væk fra vinduerne, når der alligevel ikke kan være tre her. Jeg havde lige håbet, at der kunne være lidt flere. Jeg elsker, når man flytter racken, så de produkter, der ligger på gulvet, de flytter også bare med. Bum. Ja, tak. Ja, tak. Og... ja... tak. Ja. Look at me. Så kan man lige gå ind her. Bum. Så er den ikke locked længere. Nu kan man bare lige gå ud på lageret herfra. Det er faktisk sygt. Det er faktisk rigtig, rigtig sygt. Hvad hvis man skal købe den allersidste? Eller jeg ved ikke, hvor mange det er. Det koster så 1800 for den næste. Ja. Nå, men lad os lige få fyldt godt op med madvarer. Og så begynder vi på mælken bagefter. Så spaghetti... og de der chocodilla og te. Så det bestiller bare lige tre af hver ting, ja. Så tre spaghetti. Og tre te. Vi kan faktisk godt købe nogle flere te. Vi køber sgu en til te, så vi har fire af dem, fordi de fylder ikke en skid. Og så tre chocodilla cereal. Ja. Og så skal vi bare have det på lager. Ja, nu skal jeg så lige vende mig til, hvor det er, jeg har spaghetti. Det er her, ikke også? Nej, det er her. Bum. Men jeg skal lige vende mig til, at labelet, det er lige over. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gerne vil have, at det skal være under. Der. Okay, jeg begynder at styre på det nu. Er det ikke rigtigt? Low-key, jeg har styr på det. Prøv at like den her video 100.000 gange. Hvis I også synes, jeg har styr på det. Det synes jeg faktisk, low-key, jeg har fået. Skal lige close den der igen. Hvordan? Ja, så lad os bare lige place den under her. Altså te, det fylder absolut ingenting. Og spaghetti. Hvor var det, det var? Og han har allerede taget en af dem. Det er selvfølgelig ikke så meget. Jeg troede lige, han havde taget det hele. Og te, hvor skal vi have det? Er det ikke bare stille det hernede? Nej, det problemet, det havde jeg sgu da fundet en plads til. My bad. Sådan der. Ja. Te. Kan der være fire te? Kan der nok ikke, så stiller vi den bare nedenunder. Og det kan der. Der kan være 6. Fordi det er sådan en smal kasse. Det er content nok. Ja, tak. Fedt. Fedt. Det ser sgu godt ud. Så måske noget ris og noget flora og noget. Altså, vi kan blive ved, mand. Det er jo et evighedsprojekt. Men det er selvfølgelig også det, vi skal nu. Det er bare at fylde op. Det er ligesom det, vi kan. Det er det, vi skal. Og den opgave, den tager vi på os. We will take it upon us. $200 produkter mere her. Og så tror jeg herefter, når jeg lige har sat de her produkter på plads, medmindre der er flora et eller andet sted. Lige med at huske, om man har en plads til lortet. Når vi har sat det her på plads, så skal vi have mælk. Så skal vi til at udvide vores sortiment. Der er rigtig mange, der kommer ind og er utilfreds, fordi vi ikke har mælk. Og det gider vi ikke mere nu. Så udvider vi kraftigt med sortiment endnu. Er det herovre? Det var det. Det var lige her. You love to see it. Og så er der lidt olie her, som skal stå lige her. Fedt, mand. Det begynder at spille nu. Jeg begynder at have lidt mere styr på det. Man skal lige ind i sådan flowet af det, men når først man lige rammer det, så er den der altså bare. Bum. Og så er der de her ris. Dem har vi altså også haft på et eller andet tidspunkt. Er det dem, der er der? Det er det sgu da. Lækkert. Arh, nu begynder vi også at have lidt mere sådan på lager. Vi begynder at have lidt mere styr på det. Jeg tror, vejen frem det er, at jeg bestiller i hvert fald tre
altså kasser hver gang. Det tror jeg faktisk er vejen frem. At jeg i hvert fald bestiller 3 kasser i gangen. Hold da op, der er mørkt. Jeg skal lige tage noget lys. Okay, de står bare i mørke herinde. Det tænker jeg altså er vejen frem. I hvert fald 3 kasser af gangen. Det tror jeg skal til at gøre fremover. Det er bedre for lageret. The checkouts are full. Jamen så bare vent til at vi for alvor går i gang. Har jeg egentlig noget kaffe på lager? For jeg kan se at jeg når lige at fylde en ting op. Og så skal jeg bruge det næste. Og det er faktisk også derfor at jeg føler at vi skal bestille flere produkter af gangen. Er te der? Nope, jeg har slet ikke noget kaffe på lager. Så det skal jeg også have. Jeg har en masse te til gengæld. Og så skal vi have nogle flere spots herude til lageret. Vi skal have nogle spots herude til lageret. Så lad os lige bestille noget furniture. Sådan 2 spots i hvert fald til lageret. Og så bestiller vi bare 4 kaffe. Det går nok lidt dyrt, men we need it. Og så bestiller vi 4 æg også. Okay. It's going to be the big one i morgen. Der kommer vi til at udvide. Vildt og voldsomt. Cool. Cool, cool, cool. Men han, altså det er da også virkelig et fuldtidsarbejde for ham der. Han render der frem og tilbage hele tiden. Jeg har ikke set ham så stille endnu. Han går hele tiden. Han holder ingen pause. Det er sådan jeg kan lide det. Bare nogle slaveløn og nogle børnearbejdervilkår. Det er sådan det skal være. Made in China, baby. The checkouts are full. Ja, jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Men hende er, hun er bare en skøj. Hun kan bare ligge ud af køen, hvis jeg er, så kan du tage hendes plads. Du kan lige få en forlomme. Ah, hun foretrækker nok en baglomme. Med den her tatovering er, forestil mig. Okay. Var det 1800, det sidste segment af lageret kostede? Eller i hvert fald, jeg ved ikke om det er det sidste segment. Men det næste segment, jeg går ud fra, det er den firkant her. Det er virkelig upraktisk lige nu lageret. Jeg gad godt, at vi kunne stille dem hele vejen langs væggen. Jeg gad godt lige have låst det her op også. Og så skal vi lige have de her spots sat op i loftet. En der, en der. Ja, så skal vi også have sat en op herover, når vi får det område. Men det kræver lidt mere kapital, med mindre vi tager et lån. Baby, baby. Kviklån in the building. Skulle man lige. Skulle man være et møgsvin? Skulle man være et møgsvin? Det kunne man godt. Alright, de sidste kunder, de forlader. Wow. Big boy. Ja, ja, ja. Jeg har det hele på lager, eller hvad? Har jeg egentlig mail? Ganske almindelig mail. Jeg kan ikke se en skid herinde uden de spots, mand. Og der er en der. Det skal jeg også bestille noget mere. Kæft, mand. Men prøv lige se. Næsten alle produkterne, de ser så flot trimmet ud. Og så kan man jo også bare lige lade ham gå rundt, når man har lukket, eller inden man åbner. Og bare lige sådan gøre det rigtig pænt. Ja, jeg er i fuld gang med at bestille kaffe. Det kan jeg bare først lige gøre i morgen. 26 kunder, jeg har været utilfreds med, at de ikke kan finde produkter. Prøv at se, nu er brød sat op i pris. Marketprisen er steget. Så er det så, han siger til mig, at jeg skal lade være med at pille ved prisen. Eller i bedste fald i hvert fald holde den under markedsprisen. Fordi så er mit bare et tilbud, og så køber folk flere af dem. Det ved jeg sgu ikke, om han er ret i. Måske. Måske han er ret. Okay, så jeg tænker, skulle vi tage et lån mere? Ja, nu kan jeg lige hjælpe ham med at døve den med at fylde op, for jeg tænker faktisk, at jeg vil have A her. Mm-hmm. Jeg tænker egentlig bare, at æggene, de skal være. Lad os bare lige få åbnet egentlig. Oh. Lad os bare biologiske æg, eller hvad? Lad os bare lige få åbnet, så vi kan få nogle penge. Tak. Ja. Ja, så skal jeg egentlig have bestilt æg igen, fordi nu sætter jeg dem alle sammen i køleren, men vi skal jo også have æg på lager. Bare fordi vi har mange æg i butikken, skal der også have nogle på lager. Men det som en af kommentarerne gik på, det var, at man gjorde sådan her. Sådan at man sådan nærmest havde en hel sektion her, kun til et produkt. Fordi så skulle man ikke fylde op så tit, fordi at, ja. Hvilket man også kan, men det kræver så, at man ikke har lige så mange licenser. Altså lige så mange produkter, man har ikke så stort et udvalg. Fordi så fylder de jo også virkelig meget, hvis de tager så meget plads. Okay. Kaffe, hvor har vi det henne? Altså det er også lige meget, man kan altså bare finde en ny plads til lortet. Så længe det er der. Det kan jeg jo faktisk være ligeglad med, fordi at han finder det jo uanset hvor det står herude. Det er spots. Det er jo lige meget hvor jeg står, altså jeg skal jo ikke kunne finde det.
Han går jo bare direkte hen og tager det, uanset hvor det er, fordi at han jo bare er en bot. Okay, nu har vi i hvert fald noget kaffe, er du sindssyg. Yes. Jeg tjekker lige prisen på ægene, de er lige lidt over. Mm-hmm. Okay. Jeg kan se peanut butter og te er ved at skrænde lidt. Hvad med det mel der? Det synes jeg ikke rigtig, han får fyldt op. Er det fordi, vi mangler det? Og hvad med peanut butter? Peanut butter er der en af, er der i hvert fald. Men det der, det der mel der, det synes jeg, jeg er døjet med i lang tid. Det er åndssvagt mel der. Oh, jeg bestiller ikke ved kassen. Okay, så hvor er det åndssvagt mel? Mel, mel, mel. Så nu bestiller vi bare, jeg ved ikke hvor mange. 4 mel, bum. Peanut butter, 4. Jeg tror, det er det måden at gøre det på. Bestil mange kasser. Det tror jeg simpelthen, det er måden at gøre det på. Fordi så skal man ikke koncentrere, eller så skal man ikke bekymre sig om det produkt i lang tid. Fordi så er der bare styr på det. Og her er der jo det mel, der er. Som jeg også har bestilt 4 kasser af, bare fordi så ved jeg, at så skal vi ikke bekymre os om det i lang tid. Jeg kan lige hjælpe ham. Men så alligevel, jeg skal alligevel bekymre mig om det sådan rimelig hurtigt, fordi det kan godt være, at jeg bestilte 4 kasser, men 2 af dem, de ryger jo også bare med det samme op på hylderne. Så jeg har jo egentlig kun 2 kasser på lager, som jo ikke er sådan mega meget. Jeg tænker, jeg lige hjælper ham med det peanut butter. Ej, okay, det har han sgu været i gang med at fylde op. Jamen, så lad os lige pakke den sammen igen. Åh, nu har vi også masser af peanut butter på lager. Ja, tak. Okay. Jeg tænker fandme, at vi går efter et lån mere, fordi vi er nogle rigtig slyngler her. Management. Vi har nok også nogle regninger, der lige skal betale sig egentlig. Vi har 900 bank. Så vi har taget det store lån. Vi kan tage det lille lån også. Ja, det har jeg lidt lyst til. Men hvad var det kostede? Det koster 1881, næsten 1900 for at få den sidste plads i lageret. Og jeg tror altså ikke økonomisk, vi er der til, at vi tager det lån mere. Og så kan vi sådan lige med nød og næppe købe den her sektion. Men så mangler vi spots. Vi har alligevel ikke racks nok til at fylde det ud. Vi har altså hylder, der er tomme på lageret. Altså så sætter vi os i den der situation igen, hvor vi ikke rigtig har noget rådrum til at lege med noget. Altså vi kan ikke rigtig lave noget sjovt, forstår jeg, mener. Nå, nu ser jeg, at sukkerstads og spaghetti er lidt tomt. Han kommer ind med kaffe. Og uden at have tjekket lageret, ikke også? Så skal I se, hvad vi gør. Nu har vi penge, så nu kan vi gøre det. Så pulversukker. Der bestiller vi 5. Og hvad fanden var det andet, jeg kiggede på? Det er allerede glemt. Det var spaghetti. Så nu bestiller vi 5 af hver, bare sådan iskoldt. Det er vejen frem, det her. Fordi der kan maks være 10 ting i vognen. Så nu bestiller vi bare røv meget hver gang. Sådan at vi ved, at det ikke bliver et problem i lang tid. Det skal være her, kan jeg se. Det vildeste ville være, hvis man også kunne ansætte en til at sætte ting på lageret. Altså, det ville være drømmen. Og den tog han med det samme, den kasse der. Altså, hvis man kunne ansætte en til at fikse lageret for en. Men så igen, hvad skulle man så selv lave? Så er der ikke rigtig... Og vi har sgu da masser af spaghetti. Jeg bliver nødt til lige at sætte den ved siden af. Altså vi har... Det er jo spaghetti det der. Nu har vi 4 kasser spaghetti. 5 kasser spaghetti. Super. Vi har godt nok meget spaghetti nu. Og så har vi sukkerstaset her. Har jeg ikke sat det op på et eller andet tidspunkt? Det har jeg sikkert, men jeg er kommet til at slette det. Så lad os bare smække det ned her. Alright. Men det er sgu også, det er ærligt talt også et fuldtidsarbejde at holde styr på lageret. Det skulle godt være, at jeg ikke skal fylde op i butikken længere, men så er jeg sgu bare blevet lagermedarbejder. Åh, vi skal lige tænde lys. Hvordan ser lageret egentlig ud med de spots her? Åh, det ser fint ud. Ja. Okay, hvordan ser det ud? Altså, vi har egentlig... Det kan ikke passe, at... Jeg tror, det er, fordi han ikke er nået dertil, fordi jeg mener altså, vi har røv meget te på lager. Altså sådan virkelig. Ja, vi har 3 kasser te på lager. Så er der bare ikke noget dertil.
Men jeg kan se, brød bliver snart en ting, og så det olivenolie er begge varianter bliver snart en ting. Eller olivenolie og almindelig olie. Så for at vi kan have det alle tingene i, så kan det være, at vi kun lige skal bestille 3 den her gang. Så bestiller vi 3 af hver olie. Ja, så kan vi så bestille 4 brød. Bum. Det er fandme også dyrt, når man bestiller så meget på en gang. Det koster altså. Ja. Det er jo så også det, der er. Altså, vi betaler virkelig også mange penge for produkter, når vi køber så mange af gangen. Men, hey, altså, vi skal heller ikke klage, fordi at grunden til, at jeg står og bruger så meget tid på at stokke produkter op, det er jo også fordi, at produkterne bliver solgt, så vi tjener også mange penge. Og man kan sige, jo mere, sådan, jo flere penge vi får, jo mere kan jeg også udvide lageret, og jo mere kan jeg stokke op. Men jo flere kunder kommer der sikkert også, så det kommer bare hele tiden til sådan at gå op, med at jeg kommer aldrig sådan helt med. Fordi så kommer der bare flere kunder. Jeg kan se, at kunderne de tigger jo også lidt om en kasse nummer 2 nu. Fordi de siger tit, at den er fyldt, kassen. Nu gør jeg det fandme. Nu gør jeg det. Bank. Ja tak. 750 mere. Nu har jeg 1900. Management. Growth. Storage. 1801. Kom så. Oh my god, det er kæmpe nu lageret. Det er sådan, jeg kan lide det. Ja tak. Se, det er der, jeg kan lide. Så det er meget nemmere at sådan overskue, når de står ved siden af hinanden, så jeg ikke skal vende mig om hele tiden. Ja tak. Så kan man også se dem lige når man kommer fra butikken. Det giver meget mere mening. Altså det er små detaljer. For så kommer man her, og så kan man bare med det samme lige få et overblik over. Ej. Og så kan man placere dem hele vejen langs her. Man kan også placere lidt her. Man kan også placere nogle her i midten, hvis man virkelig får brug for det. Men det er ikke sikkert, hvad vi gør. Vi skal så lige have bestilt et spot mere herovre. Fordi ellers så kan vi ikke se en skid af det her. Yes. Lad os lige prøve at monitorere lidt kundeoplevelser her. Altså, hvad tænker folk? Der er jo rigtig mange, som bokker sig over. Vi har jo købt licenser til mange flere produkter, end vi har i butikken lige nu. Fordi at vi lige skulle følge med, og vi lige skulle have opbygget vores nye lager. Så vi ikke har fokus på produkterne overhovedet. Det er lidt skidt. Men it is what it is. Vi skulle lige have det her lager op og køre. Vi skulle have vores restocker ansat. Altså lige nu der ser vi godt nok på et par kunder, der bare tjekker ud af butikken med fuld tilfredshed. Der er ikke nogen, der lige har brokket sig endnu. Men jeg gætter på, at det er sådan noget med, jeg mangler nogle drikkevarer. Køle drikkevarer, det er sådan noget. Dem er der mange af, tror jeg. Ja, der var mælk. Faktisk en af de dyreste produkter, vi har licens til, det er faktisk mælk. Det er low-key mælk. Det er et rigtig dyrt produkt. Man kan få rigtig meget for det, hvis man sælger det. Ingen kommentar fra ham der heller. Okay, vi har mange tilfredse kunder. Igen en 6-pack mælk. Det kan godt være, vi skal have bestilt det hjem. Også bare fordi det sælger altså, vi kan sælge for rigtig mange penge. Det er ret dyrt. Skal vi så bestille 10 af dem? Ja, det gør vi kraftedeme. Jeg er ret sikker på, at nu står jeg lige kigge på det farin der. Hvis jeg vil have 5 af dem, det må jeg ikke komme i. Nej, jeg kan kun have 10 ting i vognen altid. Det er som om det ikke ændrer sig. Jeg ved, om man kan opgradere det et eller andet sted. Men det var den der 27 products not found. Og det er jo så det der en curse. Og nu sætter jeg altså den her pris ned igen. Det er jo så det der en curse ved, at man har købt de der licenser og har mange produkter. Det er hvis ikke du så... Når først du har licensen og må sælge produkterne, så forventer kunderne også, at du har dem i butikken. Over lige $200 på mælk. Og det her det er jo så sådan noget mælk, som skal stå her, sjovt nok. Det er sådan lidt weird. Men det skal stå her. Det skal ikke på køl. Jeg ved ikke, om det er sådan noget mandlagt i et eller andet mælk. Lad os lige tjekke vores pris. Markedsprisen er 9,42. Vi sælger den for 10 lige ud. Hver gang der bliver solgt sådan en mælk her, så tjener vi næsten $7. Det tror jeg, det er noget af det mest. Jeg tror, det eneste, der kan hamle op, det er kaffe måske. Nej, ikke engang. Det er det produkt i butikken, som vi tjener allermest på per produkt, der bliver solgt. Det er dem her. Oh my god. Tog han lige 3? Okay, vi skal lige holde øje med ham der, fordi det kunne godt være den nye rekord. Lad os lige holde øje med ham der. Han havde sådan en sort trøje på, ikke? Det er ham der, ikke også? Ham skal vi også lige holde øje med. Det er ham. Det er ham der. Jeg tror godt, at han kunne slå rekord for flest penge på én kunde. Ja, ham der står i kø nu. Ham skal vi også lige holde øje med.
Jeg er nødt til lige at holde øje med ham. Han skulle også have noget mælk ham der. Og kaffe. Han kunne faktisk også gå hen og blive en dyr dreng ham her. 92. 102. 102 mand. Okay, han skulle have 3 mælk og 2 kaffe og noget salt. Ej, det var faktisk low-key sjovt. Det var ham, der var før, der var rekorden. Ikke ham her. $102 på et salg. Det er fandme crazy, man. Jeg havde faktisk lidt en plan om, at jeg bare skulle have mælk på hele den hylde her. Eller hele den her shelf, undskyld. Og det er der, jeg sådan placeret den ved siden af kølevarerne, fordi at det er mælk. Det kan godt være, at det ikke skal på køle, men jeg tænker, det giver mening, at det er sådan geografisk bliver placeret lige her. Og det er altså et produkt. Det er det produkt, vi tjener allerflest penge på per salg. Så det giver mening, at nu når vi har købt licensen, at vi også har det i butikken. Okay. Det er ikke meget, vi har til overs af det. Men det vi lige har, det kan der komme på lager. Og så var det lidt olie her, eller hvad? Sig mig gang, havde han selv taget det? Nej vel? Havde jeg kun bestilt én olie? Det er det nok. What? Nå. Ej, det havde jeg sgu ikke. Jeg skulle have bestilt 10. Er dem, der havde ikke det? Prøv at se, de bliver altså også bare altså revet væk. Okay, cool. Vi er sådan set også til at tænke på æg igen. Det kan være, vi skal fylde æg op her også. Så vi ligesom også styr på det. Det er faktisk en måde at gøre det på det her. Jeg kan godt lide det. Så nu gør vi sådan her. Nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke falder bagud med de andre hylder. Men prøv at se, nu betaler vi kraftedeme for næsten $300 æg her. Og så er der ligesom styr på det. Og så gokker vi bare hele den her køler, fyrer vi også bare æg i. Og så resten af æggene, dem fyrer vi på lager. Ja tak. Så skal vi ikke tænke på det i lang tid. Så er der ligesom styr på det. Jeg kan lige så godt bare fylde hele den køler herop med. Så er ligesom styr på. Ja tak. Vi tjener altså også rimelig gode penge nu. Prøv lige at overveje, hvordan det her mælk bare bliver revet ned fra hylden. Oh my god, der mangler allerede segment. Det skal så også sige, at der kan ikke være ret mange af de der. De fylder jo helt sindssygt meget, de der 6-pack mælk der. De fylder overdrevet meget. Så der kan ikke være så mange af dem. Det er også derfor, der bliver vi simpelthen nødt til at have en hel reol dedikeret til det. Ellers så kan vi gå og fylde op hele tiden. Fordi de fylder af helvede til på hylderne. De fylder på hylder mixtape ud på et eller andet tidspunkt. Jeg ved, jeg er faktisk ikke sikker på, hvornår. For jeg har lidt mixtapes i pipeline, jeg lige skal. Jeg skylder lidt mixtapes sidste her. Ja. Og så var det det. Nej, så har vi en hel køler. Kun med mælk. And I like it. Hvad hvis man egentlig skal have køleprodukter på lager? Hvis jeg for eksempel skal have ost eller sodavand eller sådan noget på lager. Kan de godt bare stå på en rack? Jamen det er sygt med det mælk her. Hvor meget fik vi egentlig på lager af det? Ikke ret meget, var det det? Fik vi overhovedet noget på lager? Ja, der står lidt her. Det hjælper lige ham. Men prøv at se, jeg kan ikke engang fylde en hylde op med. Ah, okay, det var vist også en halvfyldt kaste der. Jo, nu har vi næsten allerede sparet $800 op, efter at vi altså gik nærmest i 0. Vi gik faktisk i 0, dengang vi købte den sidste lagerplads. Der er ikke noget derinde, fat det nu. Hov, hvis jeg skulle have bestilt en spotlight-ting. Lad os lige gøre det. Ja, vi kan også lige skal bestille et eller andet. Nej, bro, vi bestiller bare lidt den der. Whatever. Det er bare sådan rent shipping-mæssigt, burde vi jo have bestilt et eller andet med. Sådan noget der. Ikke helt. Sådan noget der. Ja. Yeah. Ish. Yes, så har vi styr på lageret, belysningen. Oh, hvad er det, vi mangler her? Det er ris og chokodiller og kaffe. Hold da op. Ja, men det er så det, når vi, det er så det, der er. Når vi så bruger tiden på at
og lige får styr på, på de nye kølevarer, så falder vi bagud på det andet. Og sådan er det bare. Kæft, jeg gad godt, man kunne bestille mere end 10 ting ad gangen. Men det er lige så ligesom det, der er. Når vi så bruger tid på at... og lige få introduceret kølevarerne, jamen så falder vi psykopatisk meget bagud på alt andet. Boom. Så fik vi i hvert fald lige fyldt sådan grovt op, så må han lige tage resten. Kaffe her, det kan vi også godt lige hjælpe ham med. Kan vi lige så godt. Boom. En gang imellem, altså vi bliver også nødt til... Hov. Det var ikke meningen det der. Vi bliver også nødt til at lead by example, ikke også? Så kommer vi lige en gang imellem ind i butikken og lige flækker. Er der mere te på lager, bror man? Ved du det? Fordi at jeg kommer til at slette en teplads med kaffe. Det var faktisk overhovedet ikke meningen. Vi plejer i hvert fald at have meget te. Der har stået noget te der i hvert fald. Der står stadigvæk noget te her. Fedt. Nu hjælper jeg sgu lige vores bro her. Ja tak. Boom. Og så har vi bare en milliard ting, vi kan prøve på lager her. Hvilket er rigtig lækkert. Kaffe, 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 kaffe. Hvis jeg ved, hvor det skal stå. Er det ikke bare at finde en ny plads til det kaffe her? Jeg kan ikke huske det. Jeg kan simpelthen ikke huske det. I can hove, som man siger på nordisk. Okay. Close. Hvad fanden er det? Nå, det er sgu da ris, det her, jeg har gang i nu. Rice. Det er så her. Mhm. Og kaffe. Okay, jeg føler da, at vores lager bliver sådan mere og mere fyldt ud. Gør det ikke det? Jeg synes, at vi kommer mere og mere med. Især efter vi begynder at bestille sådan minimum 3 af gangen. Jeg synes jeg virkelig, det begynder at hjælpe. Lad mig gætte. Mælk skal fyldes op. Ja. Så står jeg med ris og siger, at mælk skal fyldes op. Det giver mening. Vi har ikke mere mælk. Kæft, man. Den her vare her. Det er virkelig crazy. Men det er en af de allerbedste varer at have. Så jeg tænker faktisk, at vi gør sådan her. Nu gør vi noget helt sygt. Vi bestiller simpelthen... Kan jeg bestille 11? Nej, jeg kan ikke. Jeg kan kun bestille 10. Vi bestiller simpelthen 10 mælk igen. Vi skal betale 196. Det er sådan $200 for det mælk, der. Men vi gør det. 34 products not found. Sodavand op, peanut butter nede. Sænker jeg lige prisen. Åh, var det rigtigt nok? Ja, sygt nok, vi tjener kun $1.7 på sådan en peanut butter der. Det er fandme ikke meget. Ikke når man sammenligner med den her bad boy. The milk. Det er altså også bare begyndt at være en anden, altså sådan skala, vi kører butik med, når vi sådan bestiller 10 kasser i et produkt nu. Vi er blevet noget større, må man sige. Yes. Jeg tænker, det er godt nok, at vi lige sådan går rundt og hjælper ham lidt. Altså, det kræver sgu ikke alverden for os. Og det kan vi godt lige overskue, mens vi holder lageret på plads. Åh, jeg glemmer altid at kigge herover. Jeg kigger altid herover. Jeg glemmer at kigge på de andre hylder. Alright. Lad os få mælket det her på lager. Boom. Boom. Shit. Det må være hårdt at være Mr. Restocker guy. Han løber bare frem og tilbage hele dagen. Ja, det gør vi sådan set også. Men vi tjener også the big box. Han får bare slave løn. Ja, lad os bare smide det ned der. Whatever. Jeg skal bare lige finde et eller andet sted. Nu har jeg godt nok rigtig meget mælk her. Hold kæft, jeg har meget mælk. Det er sådan helt åndssvagt. Så meget mælk jeg har. Alt for meget mælk. Hov, vi har glemt at åbne butikken. Så tjener vi sådan cirka 0, hvis ikke vi åbner butikken. Men den er flot butikken lige nu. Så vi skal bestille noget af det her stads her. Måske noget salt eller hvad. Har vi ikke mere salt? Det kan godt være, vi mangler salt. Og så det røde der. Er der andet, vi skal tage med det samme? Han har sgu fyldt det ret godt op, synes jeg. Så skulle det måske være et par peanut butter. Et par salt. Og så en del af det her. Boom, boom, boom. Og så er vi kørende. Yes. Jeg kan lige hjælpe ham med det her. Kæft, vi har også brugt mange penge på produkter lige nu. Vi har ikke engang $300 til vores navn. Og det tror jeg altså, det er fordi vi bruger så sygt mange penge på produkter lige nu. Vi har også lige brugt $200 på mælk. Det koster bare.
Det koster bare at have et lager. Men det er worth it. Vores lager bliver større og større. Og dermed skal vi også lave mindre og mindre. Fordi, ja, de er nærmest også fyldt. Så de kan bare komme på lager dem her også. Peanut butter. Der. Oj, okay, vi har sygt mange kasser peanut butter. Jeg tror bare, det var fordi, at lige dengang jeg kiggede på dem sidst, der havde han ikke fyldt op. Vi har vanvittigt meget peanut butter. Salt. Sidst jeg kiggede på salt ind i butikken, der så det fandme også skrabet ud. Men igen, det kan også være, at han bare ikke lige har fået fyldt det op. Skal vi lige tage den her med ind, fordi at... Ej, okay. Det trænger til at blive fyldt op. Boom. Yes. Det er altså en flot butik, det her. Trimmet på, jeg vil faktisk sige, alle hylder. Ja, det ser fandme godt ud. Kæft, vi har for mange dollars produkter her. Er du sindssygt bare her på mælkehylden? Det er jo $200 eller sådan noget. Ah, måske ikke helt. Det er ikke langt fra. Men alle hylderne står bare snorlige lige nu. Og ser godt ud. Men jeg kan godt se, hvad personen mener med at have kun to produkter per shelf. Det kunne man godt. Fordi det er svært at overskue mere. Altså jeg er svært ved at tilføje licenser lige nu, fordi jeg synes bare, at... Jeg synes, vi har rigeligt. Rigeligt. Så der er rigtig mange kunder, der kommer ind og klager over, at de ikke kan finde produkterne. Fordi jeg har købt licensen til det. Hvis jeg skulle introducere et nyt produkt... Hvad skulle det så være? Der er jo alle drikkeprodukterne. Er det det? Jeg tror faktisk, det er det eneste, vi ikke har. Det er drikkeprodukterne. Ja, det er mælk og alt det der. Mælk og ost og så videre. Skulle vi lige indføre ost? Bare lige køb 10 af dem. Bum. $180 på ost. Så kan det bare komme i den... Så kan det komme herind. Vi skal nok også lige have tjekket prisen nu, når vi ikke har haft det i den... Rigtig lang tid. Jeg kan lige kaste den her i hovedet af en kunde. Bare for lige til at blive dominans. Ja, det var godt, jeg lige tjekkede det. Det solgte vi da alt for billigt. Alt for billigt. Så jeg tænker, at det bliver ligesom æggene, at vi bare sådan fylder et par køleskab her. Ja, det er så et køleskab, fordi det er dobbelt. Det her det er faktisk to single køleskab. Men så skal vi ikke tænke på, det er et godt stykke tid, når vi fylder sådan to hele låger op her. Og se mælken af disse, eller æggene af disse stadig fine ud her. Yes sir. Jeg tror det er sgu vejen frem, det der med at have mange produkter i butikken af én ting. For så kan man nemmere sådan komme det, altså man har en længere sådan fejlmargen, hvis I kan forstå, hvad jeg mener. Når produktet begynder at være udsolgt, altså hvis man kun har produktet sådan på et par hylder, så går det ret hurtigt, hvor man sådan lige pludselig, åh, vi mangler det. Hvorimod hvis man har for eksempel sådan her, hvor jeg har fyldt alt det her op, så vil jeg i rigtig god tid kunne se, om nu skal jeg nok snart købe noget. Og selv på det tidspunkt vil der stadigvæk være rigtig meget tilbage. Lad os sige, at halvdelen af alt osten forsvinder, så vil jeg stadigvæk have rigtig god tid til at fylde det op igen. Fordi der er så meget af det. Hvorimod på at se her, den her pasta, især fordi de er så store, og der kan ikke være ret mange af dem, så vil lige pludselig, så skal der ikke tages ret mange. Prøv at se der. Tog han lige en til. Han tog lige en til. Bum. Og så er vi der. I problemer. I problemer. Ja, så det skal vi sådan set lige have bestilt. Jeg tænker, jeg bestiller 6 af dem i hvert fald. Og så måske lige noget choky dealer ved siden af. Jeg skulle lige sige, jeg er svært ved at se, hvordan vi kommer oven vandet igen. Fordi at jeg synes bare, vi bruger alle vores penge på produkter. Men altså jeg synes jo, hver gang vi har penge, så bruger vi dem med det samme igen på produkter. Men vi tjener virkelig også gode penge lige nu. Og vi har et, jeg tænker på, hver gang jeg fylder et produkt op. For eksempel nu har jeg lige fyldt helt op med pasta. Men så har jeg også lige gjort sådan, at pasta ikke bliver et problem det næste lange tid. For jeg har også lige 4 kasser i overskud. Det er jo også en værdi. Kæmpe værdi til lageret. Okay, vi har også alle de lån der, jeg ved ikke. Der er jo nærmest ingen rente på dem, men de skal jo også betales tilbage. Så har vi noget kaffe her. What, det var da ikke det, jeg bestilte. Kaffe? Har jeg kommet til at trykke forkert? Ja, det har jeg. What, det var sgu ikke kaffe, jeg skulle have.
Ej, jeg trykker forkert. Det var overhovedet ikke kaffe, jeg skulle have. Det var da det der chokodiller cereal, jeg skulle have haft. Hallo? Ja. Og rige skal jeg også have. The checkouts are full. Ja, det er fordi business is booming. Det er fordi business is booming, brother. Okay. Så, hvad var det, vi blev enige om? Jeg kan slet ikke huske det. Jeg aner ikke, hvad jeg blev enige med mig selv om. Det var noget med noget ris i hvert fald, det var vist rigtigt. Ris, chokodiller. Ja. Jeg tror sgu, det er fint. Lad os bare bestille nogle flere af dem der, bum. Ja. Jamen, good shit. Good shit. Sådan der. Og så lige det med. Nu synes jeg faktisk også, vi vil være der, hvor vi skal til at spare lidt op nu. Vi skal til at lave den næste store expansion. Nu har vi fået et enormt lager. Det var også lidt tidligt, vi fik lageret så udbygget. Lageret er jo vanvittigt lige nu. Lageret er sådan mere vanvittigt, end det burde være. Det er jo kæmpestort, det lager her i forhold til, hvor semi-lille en butik, vi jo faktisk har. Så der har vi rigtig mange penge ud at flyve i det her enorme lager. Men det er jeg glad for, vi gjorde. Det giver mig sådan lidt ro i kroppen, at vi at vi gjorde det. Bare fordi, nu har vi sygt god plads på lageret, det kan jeg godt lide. Men nu synes jeg, vi skal til at spare lidt på pengene. Vi må selvfølgelig rigtig gerne, hellere end gerne, bare bruge penge på alle de her produkter, fordi det skal vi. Vi skal expand. Men vi skal til at kigge fremad nu. Vi skal til at spare lidt op med den mønt, der... Lad os lige betale regninger, det glemmer jeg altid. Og så lige så kommer det bag på mig. Bum, bum, bum. Der er alligevel også en $200 regninger der. Så growth. Vi kan godt udvide lageret, men det har vi ikke brug for at udvide i lang tid. Så skal vi i hvert fald købe racks og sådan noget. Nå, men det kræver faktisk også level 20, vi er level 19. Spørgsmålet er, om vi skulle snart købe en cashier mere. Jeg synes, der er mange, der brokker sig over, at de er fyldt. Det kræver dog level 20, vi er level 19,5, så det er lige om lidt. Det er lige om lidt. Det kræver så også lige, at vi gennemfører 59 checkouts mere. Vi skal have 400, jeg er completed 341, og det skal være mig, der gør det. Men det går lynhurtigt. Mm. Og så er der licenses til nye produkter. Prøv at se, hvor mange produkter vi faktisk har låst op for. 1, 2, 3, 4, 5, 6 produkter kan vi købe licenser. Og der kunne jo godt gemme sig ting her iblandt, som vi tjener sygt meget på. Jeg ser, der er en ny type kaffe her. Der er en 12-pak A. Der er sushi. Ej, okay. Det koster 2.000 for den licens med sushi. Suki. Suzuki sushi. Jeg kunne forestille mig, at det var sådan noget, man tjente kassen på. Prøv lige at overveje selv sushi. Der må være psykopatisk avance på det. Ja. Jeg kan i hvert fald se, at vi mangler mel nu. Og det tror jeg ikke, vi har på lager. Så lad os lige få gokket det ind her. Bum. Og så kunne jeg se, at olierne også var sådan lidt. Så lad os bare lige få bestilt et par af dem. Nu kan vi så ikke gøre det nu, fordi der er lukket. Hvad med det mælk her, lager boy? Det er ikke noget, du sådan... Altså, der er selvfølgelig også stadigvæk meget af det, men jeg synes bare, det ser grimt ud. At vi har så mange huller i vores sortiment. Eller på hylderne. Jeg synes, det ser lidt dumt ud. Det skal jeg da nok lige fikse for dig. Hvis ikke du gider at gøre det. I dovne svin, mand. Løb lidt hurtigere. Har du ikke en shift-knap, eller hvad? Åbenbart ikke. Bum, bum, lum. Det så da i hvert fald lidt bedre ud. Kunne ikke finde den anden slags mælk. Men du skal ikke købe den der burlé-mælk. Du skal kun købe det her mælk. Det er pisse dyrt, og jeg tjener rigtig mange penge på det. Det er det mælk, du skal købe. Så må du ændre dine spisevaner. Drikkevaner, er det sådan set. My bad. Smed han lige en kasse ud også. Nice. Han gør det hele om her. Jeg kunne jo sådan set også bare stoppe her, så tiden ikke går. Jeg ved godt, at I har skrevet til mig, at tiden heller ikke går om morgenen. Men jeg kunne godt bare sådan lade være med at gøre mere nu, indtil han sådan har fyldt alting op. Fordi så står butikken jo bare helt clean til i morgen. Nu kan jeg jo bare sådan lade være med at gøre noget. Nu har vi lukket.
så kunne jeg jo egentlig godt lade ham gå fra mig tilbage, indtil han stopper. Fordi at så har han fyldt alt det op, han kan. Jeg håber så meget, at min mor, vi møder ind, og så er mælk bare poppin'. Men det er jeg nok ikke heldig nok til, at det er. Sådan. Elsker te. Det er dem der, altså de der produkter, der fylder ingenting, dem kan man have mange kasser af. Man kan have mange, mange på hylderne derude, fordi de fylder ikke en skid. Ej, hvor ser den bare godt ud, butikken. Altså, er du sindssyg, den ser godt ud. Sæt med en flot butik der, det kan jeg lige skal sige. Ej, fornøjelse. Så hvad vil vi bruge de her penge til? Hvad med de her lån? Skulle man overveje at betale noget af det her tilbage? Kæft, vi har alligevel næsten 3.000 i lån. Det er altså også en chat. Det er sådan en del penge, vi skylder, det kan også være, man skulle arbejde på at betale dem af. Han går så bare rundt og hygger ham der. Det er godt at se. You love to see it. 28 products not found. Okay, vand, brød og pasta er op. Vi har i hvert fald brød og pasta. Åh, oh shit, det er stedet meget. Og pasta, altså det her. Det havde jeg allerede op i hvert fald. Eller var det spaghetti? Åh, det er da i hvert fald stedet sindssygt meget. Nice. Det tjener vi da pænt meget på nu. Yes, lad os lige få bestilt de her ting her. Som vi havde gang i. Joinks. Vi spiller klods med jorden med flormelis, eller hvad det er. Eller bare mel er det jo sådan set. Boom, boom. Boom. Prøv at se, hvor god jeg er til at spille efterhånden. Det er crazy. Det er crazy, ladies and gentlemen. Boom. Boom. Okay. Jamen, jeg tænker da også, at vi skal til at tage afsked med hinanden. Jeg er optaget i over en time nu. Hvilket er vanvittigt. Men tiden den flyver, når man har det sjovt. Er det ikke rigtigt? Den flyver tiden. When you are having a blast, it is just the time very fast. Ja, citat Johnny. Måske endda et mixtape. Det må vi lige se på. Jeg har jo som sagt lidt mixtape i pipelinen, der lige skal fixes. Okay, sygt, vi har for mange produkter her. Altså, vi har for mange produkter. Vi har for mange penges produkter. Vi har for mange penge i produkter. Yes. Amen. Min butik ikke også. So pretty. So pretty. Tak fordi I set videoen. Vi ses i den næste. Endelig smid en kommentar. Elsker jer alle sammen. Ej, det er fedt der.